Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag. Ja, velkommen til endnu en udgave af Ømmes Hjørne her på Smil TV. Og nu har jeg så fået besøg af Claus, og velkommen til dig, Claus. Tak skal du have, Thomas. Og Claus, hvordan er det at være med til vores jubilæum her i dag? Jamen, jeg synes, det er en fornøjelse. Rigtig hyggelig. Jeg var også med for 10 år siden, så det synes jeg, jeg er meget glad for at være med. 100%. Men for 10 år siden, der var du et helt andet menneske, end du er i dag. Ja, for 10 år siden, der var jeg aktiv drikkende alkoholiker. Jeg er stadigvæk alkoholiker, men jeg er en ædru alkoholiker. Og det har været en sej, lang kamp at komme ud af, skulle jeg lige så sige. Mm-hmm. Og hvad betyder det så? Det betyder altså, allerede bare for 20 år siden, der var jeg faktisk en i rendyrket alkoholiker. Uden at tænke over det. Jeg vidste godt, jeg drak for meget. Jeg tænkte, ah, det skal nok gå. Og herre gud, så slemt er det heller ikke. Men jo mere end årene gik, jo værre blev det. Og jeg havde slet ikke nogen stopklods. Jeg havde totalt kontroltab over det. Det vil sige, at alkoholen styrte mig. Jeg styrte ikke den. Så det accelererer bare helt vildt voldsomt og meget. Jeg tror, jeg drak for at leve, for at være helt ærlig. Det lyder bizarrt, men sådan var det. Men nu er du som sagt kommet over på den anden side. Hvad laver du så i dag? I dag laver jeg ikke så meget. Jeg bor i et bofællesskab og får god støtte og hjælp derude. Og ja, passer mig selv og er ædru med 24 timer ad gangen. Og så må du have masser af fritid, når du ikke rigtig har noget arbejde. Hvad laver du så i den tid? Ja, jeg tager meget ud og besøger min mor og hjælper hende. Hun er en ældre dame. Og så går jeg til AA-møder, anonyme alkoholikere, som vi alle sammen nogle deler styrke, erfaring og håb. Så det holder mig op. Og så ser jeg meget tv også. Og så ser du også en del stand-up med jer, fordi vi har været en del stand-up sammen. Det er rigtigt, ja. Det kan jeg også godt lide sådan noget. Helt klart. Så jeg laver en masse forskellige ting, hvad jeg nu kan komme til. Bare det ikke indeholder alkohol. Og så her det sidste, Claus. Hvis du kunne få dit største ønske i verden opfyldt, hvad vil du så ønske dig? Det vil jeg helst ikke sige, fordi jeg har den holdning til, hvis du siger, hvad du ønsker, så går det ikke i opfyldelse. Og jeg vil meget gerne have, at mit ønske går i opfyldelse. Så det er noget, I må gætte jer til. Men det vil jeg bare sige. Tak, fordi du havde tid og lyst til at lige stille op. Altid en fornøjelse. Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag.